Folkens derude, I må lige undskylde, at den lagger meget her i videoen. Jeg prøver også at finde en metode til, at det ikke lagger så meget, men det lagger alligevel der. Det laggede ikke for mig, så jeg tænkte, det lagger nok heller ikke lige for jer. Men fordi min computer laggede ikke, min optagelsen laggede, så det må jeg altså lige undskylde. Nej, det clear de. Ja, det skulle det ringe tidspunkt. Der er en bande for et hække. Men der er noget musik i baggrunden i dag. Jeg føler lige for at sætte noget musik på. Hvad fuck er det, der skyder efter mig, du der? Men jeg kan ikke ramme mig, for jeg ved, hvor jeg er. Nu kommer jeg ind. Hey Mads. Jeg tror ikke det er mig. Jeg spiller i 10 så. Jeg vil ikke sætte flippen. Siden af min flip. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder rigtigt. Hvad fuck er det, den kommer derop? I don't know. This one has come. Oh, der var en lille X-Spike der. Oj, livs close. Har han lukket der noget mere? Ja, det var bare et læk. Ej, det er et tidspunkt. Jeg tror, jeg har 12 PV fyldt med store sekundgris armor. Køber lille kisses. Køber lige. Ja, det kan jeg blive meget sjældent meget. Jeg kan ikke købe den ikke, det må jeg åbne vi også lige. Nå, jeg har der kommet lidt flere ind. Her kan du ansøge. Og jeg grus ejer ikke ikke den samme, så det har jeg gjort også. Der hvor jeg startede med at filme herinde, der var det. Men jeg ved heller ikke sådan høret, men det er fordi det var noget om. Men jeg har stemt med Rainkalden dengang. Så han er ikke reset serveren. Har jeg pile over dem her? Åbenbart ikke stabilitet. Okay. Bare kriger. Der får jeg en pile. Så lægger jeg gå lige ind i PV 12. Jeg har fucker mange PV fyldt. Så alt hvad jeg ikke skal bruge, skal være herinde. Jeg ved ikke om jeg mener at jeg giveaway i den sidste video med den her, og det er stadig i gang. I bare skal komme hen og så skrive at supper eller sådan noget. Spawn camp, det giver kill. Ej, er det rigtigt? Punkt dø. Men folk derude. Nu tænker jeg også. Jeg tænker, at da vi stopper videoen herfra, og så kommer der måske noget prison nu her i dag herindefra. Bare igen for Ros, fordi jeg har slet ikke noget prison. Eller survival på min server, der vil jeg rimelig OP. Der er også bygget et militær derinde og sådan noget. Men jeg stopper i hvert fald videoen her, så vi ses.